Det kan være rart at have genvej til steder, man bruger meget i sit arbejde. For eksempel til Office 365 på internettet, eller når man skal ind via sin browser. Og måden man kan gøre det på, er at man oppe i højre hjørne klikker på de 3 streger, går til bogmærker, går ind og vælger den, der hedder bogmærkeadministrator. Der åbner en ny fane op, og herinde under bogmærkelinjen, det er den man kan se her øverst, hvor man har direkte adgang til sin links. Jamen her der kan man højreklikke, og så kan man tilføje side, og man kan kalde den Office 365, og man skal have internetadressen, og i det her tilfælde er det http://intranet.easyicloud.dk. Man trykker enter, og nu har man hernede i bunden sit link til Office 365. Jeg holder lige nede med musen og trækker det op, så det kommer øverst, så I kan se, det ligger her fremme på min bogmærkelinje. Det er en måde at have nem adgang til det, og hvis jeg klikker på den her, jamen så vil jeg blive ledt over til mit Unilogin, hvor jeg kan logge ind, og så have hurtig adgang til mine forskellige dokumenter i OneDrive eller mail og andre ting, man bruger. Det er også muligt at lave en direkte genvej til den her hjemmeside eller andre hjemmesider ude for sit skrivebord. Man finder et område, hvor der er god plads. Der er ikke så meget af det på mit skrivebord, men det er fedt med det. Man højreklikker, vælger ny og vælger shortcut eller genvej. Og her der kan man så skrive internetadressen, som vi lige havde gang i med internet. Jeg skal lige huske et kolon, 2 skråstreger, internet.easyicloud.dk. Så trykker jeg næste. Jeg giver den et navn. Jeg kalder den Office 365. Finish. Eller afslut. Jeg havde så lavet en, så jeg trykker bare lige replace, den besked skulle I nødig få. Og det I kan se, det er, at her på mit skrivebord har jeg nu en genvej, der hedder Office 365, og dobbeltklikker jeg på den, jamen så kommer jeg direkte ind til login-siden på internettet. Så det er i hvert fald en måde, hvor man lige nemt kan få adgang til nogle genveje.